En af de mest isolerede og ugæstmilde regionerne på planeten, forsvandt og de turister uden og efterladt sig spor under vinteren i 1994. Saken blev raskt arkiveret, omgivet af stilhed og uden nogen konkret forklaring. Hvad skete egentlig på dette afsidesliggende sted i Norge? Hvorfor har ingen vendt tilbage til det nøjagtige punktet, hvor alt tog slut? Og det mest urovækkende, hvad er det, som fortsat er der aktivt næsten 10 år senere? 8 turister forsvandt i Longyearbyen i 1994, og det som i starten virkede som en enkel hændelse, en ulykke i det brutale landskabet, begyndte raskt at udvikle sig til noget ingen i den lille arktiske bosætningen klarte at forklare, fordi kulden den vinteren ikke bare var fysisk, den var tung, trykkende, som om luften selv havde blivet tykkere, vanskeligere at puste i, og flere af de lokale beskrev i ettertid, hvordan stilheden føltes anderledes, som om den lyttede tilbage, som om den ventede på noget, og det var netop denne stilheden, som omsluttede de 8 turisterne, da de forlot den sidste oplyste zonen og kørte ud mod et område, som ikke var ment for mennesker. Et område kartlagt, men sjældent besøgt, fordi selv erfarne guider undgik det, når vejret skiftet. Slik det gjorde den øken. De havde ankommet nogle dage tidligere, og de mennesker fra ulike steder, samlet af en fælles trang til at opleve det ekstreme, det uberørte, og de havde blidt set le, snakke højt, puste ud damp i den skarpe luften, som om de ikke helt forstod, hvor langt under alt andet de faktisk var, og den sidste kvælden før de drog ud, satte de i et lille lokale, omgivet af 3 vægger, som knirkede svagt i vinden, og en af de ansatte havde forsøgt at advare dem, ikke med klare ord, men med blik, med små pauser i stemmen, med en tone, som bare noget mere end bare forsigtighed, men de lå det bort, fordi ingenting virkede truende derinde under lyset, med varme i kroppen og planer i hovedet. Næste morgen forlod de byen i en samlet gruppe, snøscootere på række, sporene deres tydelige i den ferske snøen, og de første timene gik uden problemer, signalene fra radioerne var klare, og flere i byen kunne høre korte meldinger, latter, kommentarer om udsigten, helt til det pludselig blev stille, ikke gradvis, ikke svagt, men bråt, som om nogen havde slået af lyden fra selve landskabet, og de som sat og lyttede, ventede først, antog, at det var tekniske problemer, men da minutterne blev til timer og ingen nye signaler kom, begyndte en uro at sprede sig stille, men mærkbar. Leiteaktionen startede før mørket faldt, selv om mørket i den delen af året egentlig aldrig helt forlot himlen. Det bare ændrede karakter, og de som drog ud var erfarne, mænd og kvinder, som kendte terrænet, som vidste, hvordan man læste snøen, hvordan man tolkede spor. Men allerede efter kort tid mærkede de, at noget ikke stemte, fordi sporene efter turistene var der, tydelige, rette, men så, uden for varsel, begyndte de at afvige. Ikke som om gruppen havde bestemt sig for at ændre retning, men som om hver enkelt havde begyndt at bevæge sig i sin egen retning, som om de havde blivet splittet af noget usynligt. En snøscooter blev fundet først, halvt begravet i snø, men ikke på grund af vejret. Den stod der, som om den havde blivet forladt midt i bevægelse, motoren kald, men positionen unaturlig, og rundt den var det spor, mange spor, men de gav ingen mening, fordi de gik i cirkler, krydsende, overlappende, som om nogen havde løbet uden mål, uden retning, og det var ingen tegn til, at nogen havde forsøgt at samle sig igen. Ingen fælles bevægelse bort fra stedet, bare fragmenterede aftryk, som stoppede bråt, som om de bare sluttede. En af redningsmændene beskrev senere, hvordan han stod der og kendte, at kroppen ikke ville videre. Ikke på grund af kulden, men på grund af en følelse, han ikke kunne forklare. Som om bakken under ham ikke var tryg, som om noget under snøen var fejl. Og han sagde det ikke højt der og da, fordi det ikke var rum for slike tanker i en operation, som krævede fokus, men flere af de andre følte det samme, selvom ingen af dem ønskede at være den første til at sige det. Timer blev til dager, og flere genstander blev fundet. En handske, et skjerf, en rygsæk, som lå åben, indholdet delvis spredt, men ingenting tydede på en kamp, ingenting tydede på et angreb fra dyr, og det var det, som gjorde det vanskeligste at forstå, fordi i et landskab som dette var farerne kendte, forudsigbare, men dette passede ikke ind i nogen af dem, og jo længere de lette, desto mere føltes det, som om de ikke lette efter mennesker, men efter en forklaring, som ikke fandtes. En nat, mens en mindre gruppe fortsatte søget under svagt lys, rapporterede en af dem, at han havde set noget i det fjerne. Ikke en person,
Ikke et dyr, men en bevægelse, som ikke passede med vinden. Og de stoppede alle sammen, og så i samme retning. Men ingenting var der længere, bare snø, som bevægede sig svagt over overfladen, og ingen af dem nævnte det igen etterpå, men tempoet i søget ændrede sig, som om de ønskede at blive færdige raskere, som om det var noget ved stedet, som ikke ønskede, at de skulle blive værende. Til slut blev operationen afsluttet, ikke fordi de havde fundet svar, men fordi de ikke kom nærmere noget som helst, og sagen blev registreret, arkiveret, placeret blandt andre uløste hændelser. Men i Longyearbyen blev den aldrig helt borte. Den blev bare ignoreret som et sår, man vælger at ikke røre, fordi man ved, at det fortsat er der under overfladen. Årene gik, og stedet der de sidste sporene blev fundet forblev urørt. Ikke på grund af nogen officiel restriktion, men fordi ingen ønskede at dra dit, ikke de lokale, ikke guider, ikke forskere, og det blev en uskreven regel, noget man bare vidste, uden at måtte sige det højt, at enkelte steder ikke var ment at besøges igen. Og så næsten 30 år senere kom teknologien tilbage til området. Ikke med mennesker, men med maskiner, som ikke følte kulde, ikke følte frygt, en drone sendt ud for at kartlægge terrænet på nyt, og det, som blev fanget på optagene, var ikke ment at blive set af nogen uden for et lukket rum. Men nogen så det, og de kunne ikke forklare det, fordi mellem det, som først så ud som gamle beinrester, spredt over et område, som ikke tidligere var registreret, var det noget, som bevægede sig langsomt, uregelmæssigt, som om det ikke fulgte nogen naturlig rytme, og det var da historien begyndte at vågne igen, ikke som en fortælling, men som et spørgsmål, ingen længere kunne ignorere. Optagene fra dronen blev først analyseret i stilhed, bak lukkede døre, af mennesker, som var vant til at se det uforklarlige, og alligevel altid finde en rationel forklaring. Men denne gangen var det noget, som ikke stemte, fordi bevægelsen mellem beina ikke fulgte mønstret til noget kendt dyr, ikke en ræv, ikke en bjørn, ikke noget, som naturligt ville opholde sig i det området, specielt ikke så langt under kendte ruter. Og endda mere foruroligende var det, at bevægelsen ikke virkede tilfældig. Den havde en form for retning, en hensigt, som ikke kunne forklares med instinkt alene. En af teknikkerne, som gennemgik materialet, stoppede optaget flere gange. Zoomet ind, justerede kontrast, lys, forsøgte at isolere det, som bevægede sig, men jo mere de så, desto mindre forstod de, fordi det, som først så ud som skygger, begyndte at ligne noget mere konkret. Noget, som bevægede sig lavt mod bakken, men ikke helt i kontakt med den, som om det gled, som om det ikke fulgte de samme reglerne som alt andet i det landskabet. Det tog ikke lang tid før afgørelsen blev taget om at sende en lille gruppe tilbage til området, ikke en stor leteaktion som tidligere, men et kontrolleret opdrag, stille, uden offentlig opmærksomhed, og de, som blev valgt, var ikke tilfældige, det var mennesker med erfaring, ikke bare i feltarbejde, men i at håndtere situationer, som ikke altid havde klare svar, og selv om ingen af dem sagde det højt, vidste alle, hvorfor de var blivet valgt, fordi de var de, som ikke let lot se påvirke af frygt. Rejsen ud startede under forhold, som på papiret var stabile, men allerede et af de første timene begyndte små afvik at vise sig. Ikke store nok til at stoppe opdraget, men nok til at skabe en underliggende spænding, som en svag vibration, man ikke kan placere, og kommunikationen med basen var klar, men det var noget i lyden. En svag forstyrrelse, som kom og gik, som om noget blandede sig ind, ikke som en teknisk fejl, men som en tilstedeværelse. Da de nærmede sig området, hvor dronen havde registreret bevægelsen, blev tempoet reduceret, og de fortsatte til fods. Hver bevægelse nøje kontrolleret, blikkene konstant i bevægelse over det åbne landskabet, som tilsyneladende var tomt, stille, urørt. Men det var netop det, som gjorde det vanskeligt at ignorere følelsen af, at noget var galt, fordi stilheden ikke var naturlig, den var for kompakt, for fuldstændig. De første beinrestene blev opdaget efter kort tid, spredt over et område, som ikke stemte med tidligere kartlægninger, og det var tydeligt, at dette ikke var et sted, som havde været kendt tidligere, noget som i sig selv var urovækkende, fordi området havde været undersøgt grundigt for næsten 30 år siden, og alligevel havde ingen rapporteret noget lignende, noget som betydde, at enten havde det ikke været der da, eller så havde det været skjult på en måde, som ingen havde opdaget. En af medlemmerne knælte ned ved en af resterne, undersøgte den nøje, og det var da han lagde mærke til noget, som fik ham til at stoppe helt op, fordi overfladen på beinet ikke var slik. Den burde være etter så mange år,
Den var ikke bare slidt af tid og vejr, men havde mærker, små jævne, som om noget havde været i kontakt med det gentatte ganger. Ikke som et rovdyr, men som noget, som arbejdede med det. Før han rakk å si noe, hørte de det alle sammen. En lyd, som ikke passede ind i omgivelsene, lav, næsten uhørbar, men tydelig nok til, at de instinktivt så i samme retning, og det var der i periferien af synsfeltet. En bevægelse, rask, men ikke tilfældig, og en af dem løftede kameraet umiddelbart, fangede nogle sekunder, før det forsvandt bak en liten forhøjning i terrænet. Ingen sagde noget på flere sekunder, ikke fordi de ikke vidste, hvad de skulle sige, men fordi ingen af dem var sikre på, at det, de havde set, kunne beskrives med ord, som gav mening. Og det var først, da en af dem tog et skridt frem, forsigtig, at de andre fulgte efter. Som om de alle var klar over, at det øjeblikket havde ændret noget, ikke bare i opdraget, men i hvordan de opfattede stedet, de stod i. Da de nåede punktet, hvor bevægelsen havde forsvundet, var det ingenting der, ingen spor, ingen aftryk i snøen. Noget, som var umuligt at ignorere, fordi alt, som bevæger sig i et slikt landskab, efterlader noget. Men her var det bare en jævn overflade, urørt, som om det, som havde været, der aldrig havde eksisteret. En af dem foreslog at trække sig tilbage og analysere materialet, før de gik videre. Men det var en anden, som ristede på hovedet, ikke af stedet, men af en følelse af, at det å forlade stedet nå ville være, og miste noget, de kanskje aldrig ville få tilbage. Og efter en kort stilhed blev det bestemt, at de skulle få se det lidt længere, bare lidt nok til at forstå mere. Det de ikke vidste var, at de allerede havde gået for langt. Ikke i afstand, men i noget, som ikke kunne måles, fordi stedet, de befandt sig i, ikke længere bare var et punkt på kartet, det var noget andet. Noget, som ikke havde været der for 30 år siden, eller som kanskje altid havde været der, bare uden at blive set. Og mens de bevægede sig videre mellem de spredte restene, begyndte afstanden mellem dem at ændre sig. Ikke mærkbart først, men gradvis, som om landskabet selv justerede sig rundt dem, og det var først, da en af dem snudede sig og opdagede, at de ikke længere stod, der de skulle, at panikken stille og kontrolleret begyndte at vokse. For første gang siden de ankom, var det ingen, som tvivlte på, at dette ikke var en vanlig operation længere. De forsøgte at samle sig igen umiddelbart, råbte navnene på hverandre i korte, kontrollerede udbrud, men lyden bare ikke slik den burde, den blev dæmpet, næsten kvalt i luften, som om noget absorberede den, før den kunne nå frem. Og det var, da de første tegnene på reel uro begyndte at vise sig i bevægelserne deres. Ikke panik, ikke endnu, men en stramhed i kroppen, en forsigtighed, som gik over i noget mig instinktivt, noget som ikke kom fra træning, men fra en dybere reaktion på noget, de ikke kunne se. En af dem, den ældste i gruppen, forsøgte at tage kontrol over situationen, instruerede de andre til at holde visuel kontakt, til at bevæge sig tættere sammen, men selv mens han snakkede, var det noget, som ikke stemte, fordi afstanden mellem dem fortsatte at skifte, ikke raskt, ikke åbenbart, men nok til, at det var umuligt at ignorere, som om landskabet mellem dem ikke var stabilt, som om det strakte sig og trak sig sammen uden nogen synlig årsak. De stoppede op alle sammen, og for et øjeblik var det helt stille, ingen bevægelse, ingen lyd, bare en følelse af, at noget var galt på en måde, som ikke kunne forklares med ord, og det var da en af dem, en kvinde, som havde gået lidt bag de andre, pludselig så noget ikke højt, men tydeligt nok til, at de andre hørte det. Hun sagde, at hun kunne se noget mellem dem, noget, som ikke var der før. De snudede sig mod hende alle på en gang, og fulgte blikket hendes, men det var ingenting at se. Bare snø, uendelig og hvidt, og ligevel, måden hun stod på, måden hun pustede på, gjorde det klart, at hun ikke forestillede se det. Hun så noget, de andre ikke kunne se, og før nogen rakk at reagere, tog hun et skridt frem, som om hun blev trukket, og det var, da de andre reagerede, råbte, forsøgte at stoppe hende, men hun bevægede sig videre, langsomt, målrettet. En af dem greb tag i hende, drog hende tilbage med en kraft, som ikke var planlagt, og hun faldt bakover i snøen, pustende tungt, øjnene vidåbne, og da hun forsøgte at forklare, hvad hun havde set, kom ordene ud brudt, usammenhængende, som om sproget ikke strak til. Hun beskrev noget, som bevægede sig mellem dem. Ikke rundt dem, ikke i det fjerne, men i rummet mellem kroppene deres, som om det eksisterede der, uden at være synlig. Det blev stille igen efter det, men denne gangen var det en anden type stilhed. En, som bar med sig en forståelse af, at situationen havde ændret sig, og selv den mest erfarne blandt dem vidste nå, at det, de stod overfor, ikke kunne håndteres med de metoderne, de var trænet i. De bestemte sig for at trække sig tilbage,
Ikke i panik, men i kontrolleret tempo. Tilbage mod punktet, de havde markeret tidligere, men allerede efter få minutter blev det klart, at noget var galt, fordi retningen, de troede, de fulgte, ikke førte dem dit, den skulle. Terrænet stemte ikke. Små detaljer, som burde være der, var borte, og andre, som ikke burde være der, dukkede op, som om landskabet havde blidt ændret. Kommunikationen med basen begyndte at svigte. Først med små afbrud, deritter med længere perioder med stilhed, og til slut forsvandt signalet helt, og det var da det blev klart for alle, at de var alene, fuldstændig isoleret, ikke bare fysisk, men også fra enhver form for ekstern kontakt. En af dem foreslog at sætte op midlertidig læger, vente på bedre forhold, men forslaget blev mødt med en tavs modstand, ikke fordi det var irrationelt, men fordi ingen af dem ønskede at blive værende der længere end nødvendigt. Det var noget med stedet, som gjorde det umuligt at føle sig tryg, selv når de stod stille. De fortsatte at bevæge sig, raskere nå mindre fokus på formation, mere på at komme sig bort, men det var da de begyndte at høre det igen, den samme lyden som tidligere. Lav, næsten som en hvisking, men ikke i ørerne, mere som en vibration i kroppen. Og denne gang var den nærmere tydeligere, og den kom ikke fra en retning, men fra flere. En af dem stoppede bråt, snudde sig raskt, og det var da han så det tydeligere, end nogen af de andre havde gjort tidligere. En form, som bevægede sig langs bakken, men ikke efterlod spor. En mørkere nuance mod det hvide, og i det øjeblikket øjnene hans forsøgte at fokusere på det, forsvandt det ikke ved at løbe, ikke ved at gemme sig, men som om det sluttede at være der. Han sagde ingenting først, men de andre så det på ham, måden han pustede på. Måden han holdt blikket fast på et punkt, som nå var tomt, og det var nok til, at de forstod, at det ikke længere bare var en følelse, noget var der, noget, som ikke fulgte reglerne, de kendte. Tempoet øgte yderligere, og det var da gruppen begyndte at brydes op igen, ikke med vilje, men som en konsekvens af hastværket, og i det kaoset, som fulgte, var det en, som snublet, faldt hardt i snøen, og da de andre snudede sig for at hjælpe, var han borte. Ikke løbt videre, ikke skjult bak information, men borte, som om han aldrig havde været der, og det var ingen spor efter ham, ingen tegn til, at noget havde dratt ham bort, bare et aftryk i snøen der, han havde faldt, og ingenting mere. Det var da panikken endelig tog over, ikke længere kontrolleret, ikke længere dæmpet, men rå direkte, og de, som var igen, vidste, at det som skete nå, ikke kom til at stoppe. De forsøgte at holde sig samlet efter det, pressede sig tættere sammen end før, som om afstanden i sig selv var farlig, som om det at miste hver andre af syne i bare nogle sekunder kunne være nok til, at en af dem forsvandt uden spor, og ingen af dem sagde det højt, men alle vidste, at det, som havde sket med den, som faldt, ikke var et uheld, ikke et resultat af panik eller fejltrin, det var noget andet, noget, som handlede om stedet, de befandt sig i, noget, som reagerede på dem. Pusten deres blev tyngre, ikke bare af kulden, men af en konstant følelse af at være overvåget. Ikke fra en retning, men fra alle, som om det ikke var noget bestemt punkt, de kunne vende sig mod for at konfrontere det, som var der. Og det var netop det, som gjorde det så vanskeligt at forstå, fordi alt de var trænet til at håndtere, havde en kilde, en oprindelse, men dette føltes spredt, som om det var overalt samtidig. En af dem begyndte at mumle lavt, næsten uhørligt, ord, som ikke var ment for de andre, men som alligevel nåede frem. Fragmenter af sætninger, som ikke hang sammen, og da en af de andre forsøgte at få kontakt med ham, ristede han bare svagt på hovedet, som om han ikke helt var der længere, som om opmærksomheden hans var rettet mod noget andet, noget, som de andre ikke kunne se. De stoppede igen, denne gang ikke af taktiske grunde, men fordi flere af dem kendte det samme, en pludselig tyngde i kroppen, en modstand i luften, som om hvert steg fremover krævede mere end det burde, og det var der en af dem pægte, ikke bråt, ikke i panik, men langsomt, som om han ikke helt stolte på det, han så, og de andre fulgte blikket hans. Det var der mellem to små forhøjninger i terrænet, noget som bevægede sig igen, men denne gang var det ikke raskt, ikke vanskeligt at få øje på, det var tydeligere, en form, som gled lavt over snøen, uden at berøre den, uden at forstyrre overfladen, og selv om ingen af dem kunne beskrive det nøjagtigt, var det noget ved det, som fik kroppen til at reagere umiddelbart, en instinktiv aversion, som om det de så ikke var ment at blive set af mennesker. Ingen tog et skridt frem denne gang, ingen forsøgte at nærme sig,
og det var kanskje det eneste rigtige, de gjorde, fordi det, som skete i det næste øjeblikket, var nok til at fjerne enhver tvivl om, at dette ikke var noget, de kunne kontrollere. Formen stoppede. Ikke gradvis, men momentant, som om den havde registreret dem, og for et kort øjeblik var alt helt stille, ingen bevægelse, ingen lyd, bare en intens følelse af, at noget var fokuseret direkte på dem, og så, uden for varsel, var den borte igen. Men denne gang efterlod den noget. Ikke spor i snøen, ikke mærker, som kunne analyseres, men en ændring i luften, en trykforskel, som fik flere af dem til at trække pusten skarpt, som om noget netop havde passet gennem dem, ikke fysisk, men nær nok til, at kroppen reagerede, og det var da en af dem begyndte at råbe. Ikke i frygt, men i desperation, som om han forsøgte at overdøve noget, han ikke ville høre. De andre reagerede umiddelbart, forsøgte at få ham til at ro sig ned, men det var for sent, fordi i det øjeblikket, han hævede stemmen, skete det noget med omgivelsene, noget subtilt, men mærkbart, som om stilheden rundt dem strammede sig yderligere, som om stedet reagerede på lyden. Og så kom det, lyden. Ikke som vinden, ikke som noget kendt, men som en lav, pulserende tone, som ikke kom fra et punkt, men fra bakken, fra luften, fra rummet mellem dem. Og det var ikke bare noget, de hørte, det var noget, de følte, som en vibration i brystet, i hovedet, og flere af dem tog et skridt bakover samtidig uden at være klar over det. En af dem mistede balancen, ikke fordi han snublede, men som om noget havde dratt underlaget væk fra ham i et brøkdels sekund, og da han traf snøen, greb en af de andre tag i ham umiddelbart, drog ham op igen, og denne gangen holdt de hverandre fast, fysisk, som om det var det eneste, som kunne hindre dem i at forsvinde. Men selv det var ikke nok. For mens de stod der tæt sammen, begyndte de at mærke det. En svag ændring i trykket rundt hindene, som om grebet de havde på hverandre ikke var lagt fast som før, ikke fordi de slap taget, men som om noget mellem dem forstyrrede kontakten. En af dem så ned på hænderne sine på fingrene, som var låst rundt armen til en af de andre, og i et øjeblik var det som om afstanden mellem dem øgte, ikke synlig, men mærkbar, som om det var et lag af noget mellem huden deres, noget som ikke var der før. Han rakk ikke at reagere, før det skete igen. Et nyt ryk i virkeligheden rundt dem, ikke som en bevægelse, men som en forskyvning, og i det næste sekundet var endda en af dem borte. Ikke revet bort, ikke dræt, men bare fjernet. Og denne gang var det ingen tvivl længere. Det, som tog dem, trængte ikke kontakt, det trængte ikke styrke, det trængte bare nærhed. Og de, som var igen, stod nu midt i noget, de ikke kunne flygte fra, fordi det ikke fulgte dem. Det var allerede rundt dem. Og det havde begyndt at vælge. De, som var igen, forsøgte at tænke, men tankene kom ikke som før. De kom fragmenteret, afbrudt, som om noget presset mod indsiden af hovedet deres, forstyrrede rækkefølgen, gjorde det vanskeligt at holde fast i en idé længe nok til at handle på den. Og det var kanskje det mest skræmmende af alt. Ikke det, som bevægede sig rundt dem, men det, som begyndte at ske med dem selv. En af dem prøvede at sige noget. En enkelt sætning, en plan, men ordene kom ud fejl, som om sproget svigtede ham, og det var da de andre forstod, at det ikke bare var rummet rundt dem, som ændrede sig, men også noget ind i dem, noget, som gjorde det vanskeligt at være. Se selv. De forsøgte at bevæge sig igen, ikke i en bestemt retning, men bare bort fra stedet, hvor det havde sket. Men hvert steg føltes fejl, som om bakken ikke var stabil, ikke fysisk, men i måden den opførte sig på, som om den ikke helt fulgte de samme reglerne fra et øjeblik til det næste. En af dem snuttede sig pludselig, som om han havde hørt noget bak sig, og det var, da han så det igen nærmere end nogen gang. Ikke bare en bevægelse men en antydning til form, noget som ikke havde en fast kontur, men som alligevel var der, tydelig nok til, at kroppen reagerede, før tanken rakk at forstå det. Han tog et skridt tilbage instinktivt, og i det øjeblikket gjorde de andre det samme, som om de var koblet sammen, på en måde, de ikke kunne forklare. Og det var, da de mærkede, at lyden havde ændret sig. Den pulserende tonen var ikke længere jævn. Den havde fået en rytme, en variation, som om den tilpassede sig. En af dem pressede hændene mod ørerne, men det hjalp ikke, fordi lyden ikke kom utenfra, den var inde i dem nå. Og det var, da han begyndte at råbe igen, ikke i panik denne gangen, men i ren, ukontrolleret frygt, som om noget, han oplevede, ikke kunne holdes inde. De andre forsøgte at stoppe ham, men før de rakte, skete det noget, som ingen af dem senere klarte at beskrive på en måde, som gav mening, fordi i det øjeblikket, han råbte højest, blev lyden rundt dem
Borte. Ikke dæmpet. Ikke svagere. Borte. Fuldstændig. Som om verden havde blivet slået af. Og i den totale stilheden, som var så absolut, at den føltes fysisk, skete det noget med synet deres, ikke som en visuel forstyrrelse, men som en forskyvning i, hvordan de opfattede det, de så, og det var da flere af dem begyndte at se det samme. Ikke bare en form nå, men flere. Ikke tydelige, ikke faste, men til stede, som skygger, som ikke fulgte lyset, som bevægelser, som ikke fulgte tid, og de var nærmere, mye nærmere, så nær, at det ikke længere var muligt at lade, som om det bare var noget i periferien. En af dem forsøgte at løbe, snudede se bråt og startede i fuld fart i det, han troede var rigtig retning, men de andre rak knapt at reagere, før han stoppede. Ikke fordi han ville, men fordi han ikke kunne. Kroppen hans stivnede midt i bevægelsen, som om noget holdt ham fast, og selvom det ikke var noget synligt rundt ham, var det tydeligt, at noget hindrede ham i at fortsætte. De råbte til ham, forsøgte at få ham til at bevæge sig, men han svarede ikke med ord, bare med blik. Et blik, som var rettet mod noget foran ham, noget de andre ikke kunne se, og i løbet af nogle sekunder begyndte kroppen hans at riste svagt, ikke af kulde, men af en reaktion, som ikke var under hans kontrol. Og så var han borte, ikke på samme måde som de andre, ikke bråt, men gradvis, som om han blev mindre, ikke fysisk i størrelse, men i tilstedeværelse, som om noget trak ham ud af verden bit for bit, og det sidste de så, var øjnene hans, fortsat åbne, fortsat rettet frem, før også de forsvandt. Ingen af dem bevægede sig efter det. Ingen sagde noget, fordi det ikke var noget igen at sige. De vidste nå uden tvivl, at det ikke handlede om at komme sig bort. Det handlede om, hvor længe de kunne blive værende, og hvor mange af dem, som ville være igen, når det var over. En af dem begyndte at gråte stille, ikke højt, ikke ukontrolleret, men med en ro, som var værre end panik, som om han allerede havde accepteret det, som kom, og de andre stod der, fanget i en situation, hvor hver bevægelse kunne være fejl, hvor hvert sekund føltes som en nedtælling, de ikke kunne se. Og så, uden forvarsel, kom lyden tilbage, ikke slik den var før, men stærkere, tættere, som om den nå var ret ved siden af dem, eller kanskje ind i dem. Og denne gang var det ingen, som tvivlte længere. Det, som var derude, var ikke bare rundt dem. Det havde begyndt at blive en del af dem. De forsøgte at holde sig stående, men det var som om kroppen ikke længere tilhørte dem fuldt ud, som om signalerne mellem tanke og bevægelse blev forstyrret, forsinket, og en af dem snublede igen uden nogen åbenbar grund, ikke fordi terrænet var vanskeligt, men fordi koordinationen hans svigtede, og det var da de andre begyndte at mærke det samme, små fejl i bevægelse, i balance, i hvordan de reagerede på omgivelserne. En af dem forsøgte at samle gruppen igen, råbte, at de måtte holde fokus, at de måtte bevæge sig i en retning og ikke stoppe, men stemmen hans var ikke som før, den bar en svag skælving, ikke bare af frygt, men af noget dybere, som om noget påvirkede selve måden lyden blev formet på, og det var der en af de andre snudede sig mod ham, med et udtryk, som ikke bare var redd, men forvirret. Hun sagde, at stemmen hans ikke kom fra ham. Ikke på den måde, den burde. Hun sagde, at det var som om den kom fra flere steder samtidig, som om den ikke havde én kilde, og i det øjeblikket, hun sagde det, stoppede han. Ikke fordi han ville, men fordi han også begyndte at høre det, sin egen stemme, forsinket, gentage sig selv, ikke som et ekko, men som en separat lyd, en anden version. Og det var, da han lukkede munden bråt, som om det at snakke i sig selv havde blivet farligt. De stod stille igen, men denne gangen var det ikke et valg. Det var som om stedet holdt dem der, ikke fysisk, men på en måde, som gjorde det vanskeligt at tage beslutninger. Som om hvert valg blev tungt, kompliceret, utydeligt. En af dem løftede hånden sagte, som for at pege, men stoppede halvvejs, som om han ikke var sikker på, hvorfor han gjorde det, og det var da de andre så det. Skyggene deres, de stemte ikke. Lyset var svagt, diffust, men tydeligt nok til, at skyggene burde været enkle, forudsigbare, men de var ikke det. De bevægede sig ikke helt i takt med kroppene. Nogen var forskjøvet. Nogen hang igen et brøkdel sekund for længe, og en af dem bevægede sig selv. Uden at personen, den tilhørte, gjorde det samme. Ingen af dem sagde noget, men alle så det, og alle forstod, at det ikke var en fejl i lyset. Det var noget andet,
Noget, som nå påvirkede selv det mest grundlæggende, virkeligheden rundt dem. En af dem tog et skridt bakover, langsomt, forsigtigt, som om han testede, om han fortsat havde kontrol. Og i det øjeblikket, han gjorde det, reagerede skyggen hans først. Ikke etter. Før. Og kroppen hans fulgte etter. Som om rækkefølgen havde blivet snudet. Han gispede. Ikke højt, men nok til, at de andre reagerede. Og det var, da de så det ske igen. Denne gangen med en anden. En arm, som løftede sig en brøkdel, før personen selv gjorde det. Et hoved, som vendte sig lidt for tidligt. Små, næsten umærkelige forskydninger. Men nok til, at det ikke kunne ignoreres. De var ikke længere synkroniseret med sig selv. Og det betød én ting. De var ikke alene i kroppene sine længere. En af dem begyndte at trække sig under de andre, ikke i panik, men som om han følte, at afstanden kunne beskytte dem. Som om det at være nær hverandre ikke længere var trygt, og ingen stoppede ham. Fordi en del af dem tænkte det samme. Han tog flere steg, rolig, kontrolleret. Og for et øjeblik virkede det, som om ingenting skete. Som om han havde ret. Som om det at skabe afstand faktisk fungerede. Men så stoppede han, bråt, helt stille. Og de andre så det med en gang. Ikke fordi han sagde noget, men fordi kroppen hans ændrede sig. Holdningen, spændet. Som om noget inde i ham justerede sig. Han snudede sig sagte, for sagte. Som om bevægelsen ikke helt var hans egen. Og da de så ansigtet hans, var det ikke frygt der længere. Ikke panik, ikke forvirring. Bare noget tomt. Noget fraværende. Han åbnede munden, men det kom ingen ord. Bare en svag lyd. Den samme. Den pulserende tonen. Men denne gangen kom den fra ham. Ingen rørte sig. Ingen gik nærmere, fordi alle forstod, hvad det betød. Og da han tog et skridt frem mod dem, var det ingen, som tvilte længere. Det, som var derude, trængte ikke bare nærhed. Det trængte ikke bare kontakt. Det kunne bruge dem. Og de, som fortsat var sig selv, vidste ikke, hvor længe det ville vare, de stod der, frosset fast i det øjeblikket. Hvor alt de havde forstået om verden ikke længere gjaldt, og manden, som havde gået bort fra gruppen, var ikke længere en del af dem, ikke slik han havde været, for kroppen hans bevægede sig fortsat. Øjnene var åbne, men det var ingen genkendelse i blikket, ingen reaktion på navnene, som blev råbt, bare den samme svage vibrationen, som nå kom fra brystet hans, fra halsen, som om noget inde i ham forsøgte at kommunicere uden ord. Ingen gik nærmere. Ikke denne gangen. For første gang siden de kom dit, tog instinktet over fuldstændig, ikke det, som handler om at hjælpe, men det, som handler om at overleve, og de, som var igen, begyndte at trække sig bakover, langsomt, uden at snu ryggen til ham, som om de vidste, at det at miste ham af syne ville være en fejl, de ikke kunne rette op. Han fulgte etter, ikke raskt, ikke aggressivt, men med en jævn, uundgåelig bevægelse, som om afstanden mellem dem ikke betydede noget. Som om han ikke trængte at tage dem igen. Som om det bare var et spørgsmål om tid. En af dem viskede, at de måtte splitte sig. Ikke fordi det var en god plan, men fordi det kanskje var den eneste. Og selv om ingen ønskede at gøre det, vidste de, at det at blive stående samlet nå kunne gøre dem alle til det samme. Beslutningen blev taget uden ord, blik, små bevægelser, en forståelse, som ikke trængte at blive udtalt, og så bevægede de sig i hver sin retning, ikke løbende, ikke i panik, men rask nok til at skabe afstand. Og i det øjeblikket gruppen blev delt, skete det noget igen, ikke med dem, men med stedet. Lyden ændrede sig. Den pulserende tonen blev svagere, mere spredt, som om den ikke længere var fokuseret på et punkt, som om den måtte vælge, og det var da det blev klart. Det kunne ikke være overalt samtidig. Ikke helt. Ikke når de var langt nok fra hverandre. En af dem, en kvinde, som nå bevæget sig alene over det åbne landskabet, kendte det først. Stilheden rundt hende var anderledes, ikke tom, men mindre, som om trykket havde lettet lidt, som om Noah havde flyttet sig bort fra hende. Hun stoppede ikke. Hun fortsatte. Ret frem. Uden at snu sig. Fordi hun vidste, at det at se tilbage ikke ville hjælpe. Og efter nogle minutter begyndte hun at mærke noget, hun ikke havde følt, siden de kom dit. Retning. Ikke tydelig. Ikke perfekt. Men nok til, at hun kunne få se det uden at tvile på hvert steg.
Hun så en svag form i det fjerne. En kontur hun kendte igen. En forhøjning. Et punkt, de havde passeret tidligere. Og for første gang siden alt startede, følte hun noget, som lignede håb. Men det var det ikke længe. For i det hun nærmede sig, ændrede noget sig igen. Ikke rundt hende, men i hende. En svag vibration. Den samme. Den, som de andre havde følt. Den, som kom før alt andet. Hun stoppede. Langsomt. Fordi hun vidste, hvad det betydde. Hun var ikke alene længere. Ikke fordi hun kunne se noget, men fordi hun kunne føle det. Nærmere end før. Raskere end før, som om det havde gjort sit valg. Hun snudde sig, sagte, mod tomheden bak hende. Og der var det. Ikke tydelig, ikke fuldt synlig, men nær nok til, at hun kunne se konturen af noget, som ikke burde eksistere. Noget, som ikke kastede skygge. Noget, som ikke efterlod spor, men som ligevel var der. Hun forsøgte at bevæge sig igen, men kroppen reagerede ikke med en gang, som om forbindelsen var svagere, som om noget allerede havde begyndt. Hun tvang sig selv fremover. Et steg, så et til. Og så stoppede hun, ikke fordi hun ville, men fordi noget i hende svarte på det, som var bak hende. Hun åbnede munden, forsøgte at råbe, men lyden, som kom ud, var ikke hendes, og langt borte kunne de andre høre det. Den samme tonen, den samme rytmen, fra flere retninger samtidig. Og i det øjeblikket forstod de alle. Det spilte ingen rolle, hvor de gik. Det spilte ingen rolle, hvor langt de kom. Det, som var der, trængte bare en af dem. For Ono, den sidste, som fortsat bevægede sig uden at høre den i sig selv, løb ikke længere, han gik. Ikke fordi han havde kontrol, men fordi kroppen hans ikke klarede mere. Hvert steg var tungt, som om snøen havde blidt tættere, som om luften havde blidt vanskeligere at trække ind. Og han vidste ikke længere, hvor han var. Ikke i betydningen af retning, men i betydningen af virkelighed, fordi det han så rundt se, ikke stemte med det han huskede, ikke med kartet, ikke med noget han kunne stole på. Han stoppede til slut. Ikke af valg, men fordi kroppen ikke gik videre. Og for første gang siden alt begyndte, var det helt stille igen. Ikke den tunge stilheden, de havde følt før, men en anden, en som føltes færdig, som om noget havde nået et punkt, det havde ventet på. Han lukkede øjnene et øjeblik, ikke for at hvile, men for at prøve at samle tankerne, og det var da han mærkede det. Det var ingen vibration, ingen lyd, ingen forstyrrelse, og det burde have været en lettelse. Men det var det ikke. For fraværet af det betød bare én ting. Det var ikke længere rundt ham. Det var ikke længere udenfor. Det var ikke noget igen, som trængte at nærme sig. Han åbnede øjnene sagte, og i refleksionen af det svage lyset i snøen foran sig, så han noget, som ikke burde været der. Ikke en skygge, ikke en bevægelse, men en forsinkelse. Et øjeblik, hvor det han gjorde ikke skete samtidig. Han løftede hånden, og for et brøkdel sekund var det noget andet, som gjorde det først. Han frøs. Ikke af kulde, men af forståelse. Fordi det ikke længere var et spørgsmål om, hvad som var rundt ham, men hvad som var igen af ham. Han forsøgte at snakke og sige noget. Hvad som helst. Men stemmen kom ikke slik den skulle, den kom delt, lavvis. Som om flere versioner af den forsøgte at komme ud samtidig. Og han stoppede, fordi han vidste. Han vidste, at det var over. Ikke fordi han kom til at forsvinde, men fordi det ikke længere var nogen forskel mellem det, som var ham, og det, som havde taget de andre. Langt under mange år senere blev optagene analyseret igen og igen, af mennesker, som ikke var der, som ikke kendte kulden, ikke kendte stilheden, og de forsøgte at forklare det, de så, bevægelserne mellem beinrestene, den langsomme, uregelmæssige forskydningen, som ikke fulgte noget kendt mønster, og nogle af dem foreslog, at det kunne være optiske illusioner, lysforhold, fejl i sensorer. Men det var en detalje, de ikke klarede at forklare. For når optaget blev stoppet ramme for ramme, og de zoomede ind på et bestemt punkt akkurat da noget bevægede sig mellem restene, kunne de se det, ikke tydeligt, ikke fuldt, men nok, en kontur, en form, som ikke var helt der, og i et kort øjeblik, noget som lignede et ansigt, ikke helt menneskeligt, men nært nok til, at det ikke kunne ignoreres, og det, som gjorde det værre, var ikke, hvad det var, men hvordan det så ud, for det så ikke ud som noget fremmed, det så ud som noget, som havde været menneskeligt engang,
og i arkiverne, der sagen fortsat ligger, uden konklusion, uden forklaring, er det en sætning, som blev lagt til mange år efter, at alt skete, en sætning, som aldrig blev gjort offentlig, men som de, som har set optagene, aldrig glemmer. De forsvandt ikke, de blev værende, og det, som bevæger sig derude nu, er ikke det, som tog dem.